Vi skal prøve at se lidt nærmere på, hvordan man bruger plot-funktionen i MATLAB sammen med de ting, der nu hører til den, altså plot 3D og konturplot og også parametric plot i sidste ende. Men lige før at starte med, hvad er plot egentlig? Det er, hvis vi har en vores XY koordinatsystem, som vi kender her, så har vi en uafhængig variabel, der går ud af x-aksen, som vi normalt kalder det, og så har vi en afhængig variabel, der går op af y-aksen. Sådan der. Og det vi så egentlig mener med et plot, det er for et vis udsnit af x-aksen. Det kan være fra en værdi på 1 op til 10. Så vil vi så gerne vise en bestemt funktion, hvordan den ser ud. Og det gør vi i MATLAB eller i Mathematica ved at bruge kommandoen plot. Og så skal den først have funktionen. Det kan være f af x i det her tilfælde, eller bare et udtryk, der indeholder x. Og så derefter så skal vi sige, hvilket område er det, vi skal gøre det over. Det er, i første omgang skal vi sige, hvad det er, vi har ud af x. Ud af aksen. Det er x i det her tilfælde. Det er den uafhængige variabel. Så skal vi have den mindste værdi og den største værdi. Sådan der. Kører vi en kommando som det her, jamen så vil den så generere en graf for funktionen f af x fra x lige 1 op til med x lige 10. Så det kan vi lige starte med at prøve af. Det bliver med det her eksempel, hvor f af x er lige med x i tredje minus 1. Så først så definerer jeg lige en funktion, der ser rigtig ud, med x i tredje minus x. Sådan der. Og så derefter så kan jeg så bede Mathematica om at plotte den. Vi kan bare tage fra minus 3 op til 3. Lad os holde os til eksemplet fra 1 til 10, og så sætte den ud på den her måde. Vil man så se en anden del af funktionen, så skal man så ændre de her grænser. For eksempel fra minus 3 op til med 3, og så sætte den ud på den her måde. Og jeg tror lige, vi nøjes med fra minus 2 til 2. Så har vi en graf over en funktion, og det er så den måde, man bruger plot-funktionen på. Vi prøver lige at sende lidt videre på nogle af de andre måder, man kan plotte på. Og ja, det næste det er, når vi skal til at lave 3D-plot, altså visualisere en funktion af to variable. Til det formål der, skal man så forestille sig, at man har egentlig et plan, hvor vi har x ud i den her retning. Vi ud i den her retning, og så det ligger lidt ligesom nede i et plan, altså på et stykke papir, og så op ad papiret, så har vi den sidste retning, z-retningen. Og så ønsker vi så at have en funktion, der for hver x-kombination af x og y-værdier giver en enkelt z-værdi. Det kan vi vælge at skrive på den her måde, altså z lige med f af x, y. Og ja, der har jeg også lige prøvet at strikke en funktion frem, vi kan prøve at visualisere. Og den ser så ud på den her måde. Z er lige med x i tredje minus x, og så skal vi have eksponentialfunktionen gange på af minus x i anden minus y i anden. Den havde vi lidt set før i sidste opgave, eller sidste eksempel, og den her over, den sørger bare for, at funktionen går mod 0, når vi kommer langt væk. Men det kan vi lige prøve at taste ind i Mathematica også. Vi kalder den lige fnc 2, og den afhænger så både af x og y. Det skulle være komma det der. Så lige med at få tastet det hele rigtigt. Minus x i anden, minus y i anden. Sådan der.
Så har vi defineret vores funktion. Så skal vi have sagt til plot3D, at nu skal vi have plottet funktionen. Den skal selvfølgelig vide, hvilken funktion der er tale om. Og udover det, så skal den vide både over hvilket x-område vi skal plotte den, og over hvilket y-område. Så vi kan tage fra x lige minus 2 til 2, og tilsvarende y fra minus 2 til 2. Så må vi se, hvordan den ser ud i det område. Så ser det ud til, at der er et eller andet problem. Det er nok fordi, vi også skal skrive komma y her. Sådan der. Det var en funktion af to variabler, jeg havde kun givet en enkelt. Derfor gav det problemer. Så har vi vores funktion vist hernede. Og vi kan så prøve at se, hvordan den rent faktisk ser ud, når vi sådan drejer rundt om den. Yes. Så har jeg i hvert fald set, hvordan plot3D virker. Plot3D har en søsterfunktion, eller noget af den stil, der også prøver at visualisere den her funktion, men som gør det på en lidt anden måde. Det er den, vi kender som konturplot. Så den tager præcis de samme argumenter som plot3D. Den hedder bare noget andet. Og hvis man så prøver at plotte den, så ser det ud på den her måde. Hvor man så, hvis man peger på funktionen forskellige steder, så kan man se, jamen, hvad er det for funktionsværdier, den svarer til de steder. Yes. Godt. Vi lister lige tilbage til det her. Jeg vil lige have skrevet op, hvad den egentlig tager argumenter. Plot 3D. Så her der skal du have, eller her skal funktionen være. Den skal så både afhænge af x og y. Og så skal vi have et område, hvor x kan gå fra minus 2 til 2 for eksempel. Og tilsvarende for y, hvilket område det skal ligge i. Sådan der. Og vi kunne også bruge den der konturplot. Som så vil indeholde præcis det samme som det her op. Den sidste, vi skal prøve at se nærmere på, det er et parametrisk plot. Det kan man bruge, hvis man har en partikel, der følger en bestemt bevægelse, og man prøver at vise den bevægelse. Og den siger egentlig bare, hvis vi har vores koordinatsystem med x og y her, så kan vi have en funktion, x af t, som beskriver, hvor vores partikel er til tiden t. Den kunne for eksempel være cosinus til t. Og ved y af t, så kan vi have en anden funktion. Den kan være 1,5 sinus til t for eksempel. Og så kan vi lægge lidt ekstra til. Men ideen er, at vi har en funktion, der beskriver, hvordan partiklen bevæger sig med hensyn til x-koordinaten, og en anden en, der beskriver, hvordan den bevæger sig med hensyn til y-koordinaten. Hvis vi lige glemmer, hvad det er for en funktion, jeg har tegnet op her, så det, man kan bruge sådan en parameterfremstilling til, eller parameterplot til, det er at beskrive en banekurve som det her, hvor partiklen følger en eller anden spiralform eller stort set en vilkårlig bevægelse. Og det vil vi ikke kunne have lavet med et almindeligt plot, fordi for hver enkelt x-værdi i et almindeligt plot, så vil man gå op, og så vil man kun have én y-værdi. Og det er ikke helt det, vi har her. Hvis vi går herover, jamen, så har vi fire x-værdier. Eller fire y-værdier, der hører til en enkelt x-værdi. Der er en herop, en her, og to mere forneden også. Så den måde, man bruger et parameter eller parametric plot på, det er som følger. Først så skal funktionens navn lige skrives. Det er relativt langt. Så skal den først have en liste med to funktioner. Den første, det er funktionen af x, altså hvordan x afhænger over tiden.
og derefter hvordan eller y-værdien ændres over tiden. Og til sidst så skal vi have et felt, der siger, jamen, i hvilket tidsrum er det, vi viser den her funktion. Det kan være fra tiden lige 0 til 2pi i det her tilfælde, fordi så får lov til at lave en hel rotation. Og det kan vi også lige prøve ind i Mathematica. Så jeg laver en funktion, der hedder fx tiden, som er givet ved cosinus til tiden. Og tilsvarende så laver jeg en funktion fy, der også afhænger af t, som er halvanden gange sinus til t plus 0,2 cosinus til t. Og så skulle vi lige prøve at finde ud af, hvordan den her egentlig ser ud. Det gør vi så ved hjælp af parametric plot-funktionen, hvor vi først har funktionen af x på den første plads, og der er funktionen af y på den anden plads. Og så skal vi sige, at vi vil gerne visualisere den for tidsrummet fra 0 op til 2 pi. Sådan her. Og så viser den en figur for, hvordan den her kurve ser ud. Det ser også fint ud, hvis vi gerne vil gøre lidt mere ud af det her plot. For eksempel at skrive, jamen, hvad er der på akserne. Så kan vi prøve at ændre lidt på kommandoen, så vi også får det med. Det ser sådan her ud. Nå, det var den forkerte. Der er der en værdi axis label, man kan sætte. Den tager en liste. Det første element i listen, der siger, hvad der skal være på x-aksen. Og det andet element, det er y, hvad der skal være på y-aksen. Og så sætter sådan her ud, og skal jeg lige lidt ned, fordi så kan vi se det hele. Så nu har vi sat en label på x-aksen, der fortæller, hvad er der ud af den, tilsvarende hvad vi har ud af y-aksen. Det var lige det, jeg ville vise med plot af funktioner i Mathematica.